Jeg har her mit brev, som jeg har skulle oprette eller lave selv, hvor der er mit navn for oven og firmaets logo og kontaktoplysninger. Jeg har skrevet modtageradressen øverst op, og så har jeg en reference, som er mig, og modtageren for det andet firma. Så har jeg datoen, hvorpå brevet er sendt. Så er sat op således, at overskriften det er et tilbud, øh, så de kan se, hvad baggrund der kommer på, at det er efter et møde, den og den dato. Og så har jeg sat det op sådan, at vi skal afgive tilbud på de forskellige produkter, som er markeret med fed, så det er det, man lægger mærke til. Og så har jeg stillet det sådan op, at leveringen og betalingen er også markeret, så det er det, han lægger mærke til. Og så han ligesom også skal se, hvordan det foregår. Og så har jeg så stillet op med en information til sidst. Og så har jeg skrevet vælge firmaet, og så mit eget navn og min stilling. Grunden til det her, det er markeret med fed, det er for at undgå den støj, der nu eventuelt kan være, når han læser e-mailen. Så han ligesom, selvom han læser e-mailen, så er det det med fed markeret, man lægger mærke til, som ligesom fanger ens øjne. Og det er den vigtige del. Og støj, der kan være for ham, når han sidder og læser e-mailen. Det kunne være, at lige pludselig hans telefon ringede, eller der var en eller anden medarbejder, der kom ind og forstyrrede og skulle spørge om spørgsmål. Den eksterne kommunikation, der kan være mellem os og ham, det er, at det kunne blive, eventuelt e-mailen kunne blive stillet op, der kunne komme misforståelser, fordi at stavningen eller måden det er sat op på, det ikke er ordentligt og ikke professionelt. Man skal sørge for at formulere sig professionelt og formelt, ellers så vil man ikke blive taget seriøst, og man kan blive anset som en uprofessionel medarbejder, der ikke har styr på det, man skal, og ikke aner, hvad man laver. Hvis man går efter gestaltlovene, der stilles således op, at det hele det stilles lige op herover til venstre. Undtagen lige med referat og sådan noget. Det er så højre stillet, men ellers alt andet ned, det er stillet op nordlige til venstre. Så er det skrevet. Og det hele det står også meget lige. For eksempel hernede, du har det her. Det står lige og tæt, så man ligesom ved, at det hænger sammen. Det her, det står også lige. Selv varenummer og A-kroner står på snorlige lodret, så det ser pænt og nydeligt ud. Og sammen med priserne. Og hvis du kigger efter nærheden, jamen så er det igen det der med, at det der hænger sammen med information. For eksempel det her nede, det afsluttende information, det hænger sammen. Man ligesom ved, at det er ikke noget anderledes. Det er ligesom, det giver mening og hænger sammen. Og det samme med det her produktet og varenummeret på det, og hvor meget det koster, jamen det hænger sammen og står tæt. Der er ikke nogen lukkethed i brevet, da der ikke ligesom er en stor fed streg rundt om det her, eller rundt om levering og betaling. Men det er meget åben. Man kunne selvfølgelig godt lave nogle streger rundt om, så det ligesom blev lukket, men det mener jeg vil være se dumt ud, og ikke få brevet til at se særlig pænt ud og professionelt. Det vil komme til at se klodset ud. Og forbundenhed i den, jamen der er igen der med, at der er en forbindelse mellem grundklingerne, og der står, hvad størrelse det er, og hvad varenummer det har, og igen, hvad prisen vil være på det. Så det giver en ligesom form for forbindelse mellem det, så man ved, det er det, der hænger sammen. At her er du ikke i tvivl om, at 40 x 40 guldklinger med det varenummer, det koster den pris per stykke. Kigger man på baggrunden, jamen så er der er ikke nogen vild farve baggrund eller noget, som ligesom kan forstyrre. Det eneste, der er lavet, hvad skal man sige, baggrund og forgrund, det er igen det, at den del, som jeg finder vigtig, det er markeret med fed, så det er det, han lægger mærke til. Og det er det, han har fokus på, også selvom der eventuelt kan komme noget intern støj eller ekstern støj, f.eks. i form af en eller anden ny mail, der tækker ind, som også er vigtig fra en anden leverandør eller samarbejdspartner. Eller der kommer den tredje medarbejder i løbet af et kvarter. Men det er det her med sort fed, han har fokus på. Hvis man kigger på kommunikationsmodellen, så er det mig som speditørelev.
der siger tilbuddet, eller skriver tilbuddet, sender tilbuddet, og prisen på det osv., og hvordan levering og betaling vil foregå, og giver nogle informationer, f.eks. hvis der er brud eller skader på produktet, og der er separat, at der på separat brev sendes et katalog, og det sender jeg gennem e-mail. Brevet, det kommer så med posten, så det er en helt anden kanal. Jeg sender det til Nordfyns Skål og Klinkesalg, med den effekt, at de læser tilbuddet, og enten accepterer det, eller prøver at forhandle et nyt tilbud, eller afslår det. Fordi hvis nu de eventuelt har fundet en anden leverandør til det, til en eventuelt billigere pris. Men de giver i hvert fald noget feedback på det, i form af, at de enten bekræfter det, som sagt, eller annullerer tilbuddet, og ikke vil forhandle med os alligevel. Men der kommer en eller anden form for feedback på det i hvert fald. Jeg ønsker mig i hvert fald, at der kommer et svar på det, og det kan enten være ved, at de ringer, eller besvarer e-mailen, eller eventuelt beder om et andet møde.